Mit navn er Lars Peter Larsen, og jeg er en af stifterne bag Duca PC. Vi har hele vejen igennem Duca PC haft et mantra om, at en Duca PC skal være nem at købe, nem at eje og nem at bruge. Vi gør en Duca PC nem at købe ved ikke at stille en masse tekniske spørgsmål. Vi har nogle ganske få modeller, en bordmodel og en bærbar, som man kan vælge imellem, og hvor vi har taget alle de tekniske til- og fravalg. Selve computeren rummer også internetforbindelse, så det er heller ikke noget, man skal ud og tænke på at etablere i forvejen. Vi har et landsdækkende forhandlernetværk med 200 forhandlere, hvor man er velkommen til at gå ned i butikken, se en Duca PC, prøve den og snakke med en kyndig person om, hvilken model der er den rigtige for en. Man er også velkommen til at ringe til os på telefonen eller besøge os på nettet på vores hjemmeside, hvor man også kan læse mere om Duca PC. Vi giver 4 ugers fuld returret, så man har god tid til at prøve computeren i ens eget hjem, måske nå at vise den til børn og børnebørn og være sikker på, at det er den rigtige computer for en. Vi gør en Duca PC nem at eje ved, at når man tænder for den, så er den klar til brug. Ens navn og e-mailadresse bliver med det samme vist oppe i øverste hjørne, uden at man skal ind og indstille eller oprette en e-mailadresse. Den er klar til brug. Vi står for alle opdateringer af computeren, om det så er Windows-opdateringer, om det er Java-opdateringer, beskyttelse af din e-mailadresse for spam-mails og beskyttelse af din computer mod virus. Du skal blot bekymre dig om at bruge computeren. Vi tager os alt det tekniske. Vi gør en Duca PC nem at bruge ved at sørge for, at hele brugerfladen er på dansk. Alt i en Duca PC er med nemt forståelige tekster, hjælp indbygget, og man får også en trykt brugervejledning med, der i ord og billeder fortæller, hvordan det er, man kommer igennem Duca PC, hvordan det er, man skriver sin første e-mail osv. Der er kun ganske få knapper, du kan trykke på, og du kan ikke rigtig komme til at gøre noget galt. Vi har sørget for, at computeren er låst ned og beskyttet, så man ikke kan komme til at trykke på noget forkert. Bag Duca PC ligger der en almindelig Windows-computer, så hvis du har erfaring i for eksempel at bruge et Windows-program som Office, så kan man installere og bruge det bag ved Duca PC. Hvis venner, familie kommer på besøg og gerne vil vise dig noget, der ligger ud over hvad der er i Duca PC, så kan de også skjule Duca PC og bruge det som en helt almindelig computer. Vores kundeservice sidder klar til at hjælpe dig på telefonen, hvis du støder ind i små eller store problemer. Og hvis vi ikke lige kan løse problemet i telefonen, så kan vi, med din tilladelse naturligvis, gå ind og fjernbetjene skærmen og pege og vise og vejlede dig direkte på computeren. Med en Duca PC får du en øget nærhed og kontakt til familien. Du kan f.eks. e-maile med udstationerede familiemedlemmer i Kenya, modtage rejsebeskrivelser. Du kan lave Skype-videokald med dit nye barnebarn i USA på tværs af Atlanten. Eller du kan følge med i familiens gøren og laden på Facebook. Du får også en brugervenlig computer, som du kan betjene uden nødvendigvis at skulle have hjælp fra venner og familie. Du bliver også en digital borger med adgang til NemID, netbank, digital selvbetjening inden for det offentlige, digital postkasse osv. Med en Duca PC bliver du klar til det digitale samfund helt uden bekymringer.